Så du samlet ting. Så fik du... Olale. Du har ønsket dig det. Du har ønsket dig det. Det er nice, den her. Ej, jeg var seriøst på nu for et år siden. Jeg var til de fødselsdag for nogle pande. Tag en nødlader. Jeg giver dig en pande næste gang. Shit happens. Hvad mener du derovre? Det kan aldrig blive godt nok. Så er det for meget. Til din fødselsdag, du får nu et grydsæt. Hvad så, Lø? Til hans fødselsdag, han får nu et grydsæt. Jamie Oliver. Yes. Hvad kan der ikke? Jeg har lidt på fornemmelsen. Prøv at øve dig på alle mulige børnefødselsdage. Nej, det er god Er træning. det ikke den samme som, eller lige taget spørgsmål? Nej, men det er ikke den. Nå, det er den, vi kan sige det. Det ved jeg faktisk ikke. Som hvad? Som jeg har. Men sådan,